I dag skal vi lave en video, hvor vi laver sådan et papirfly, som der er sådan et chat. Ja, og I skal subscribe. Og så først gør man hold der. Og så når man har gjort det her, så åbner man den igen, og så tager man de her ned. Og så, når man har gjort det her, så gør man de begge sider sådan her. Og så gør man det på den anden side, så det ser sådan ud. Og så vender man den om, og så gør man det her. Og så gør man det samme på den anden side. Og så når man har lavet det her, så gør man sådan et lille snedtræk, så gør man det her. Og så når man har gjort det, så er vi til på, så gør man det her. Og så vender man den om, og så gør man det her. Og så har man lavet den.